Danmarksmester, herrerækken fra Odense, Christoffer Holmer. Også Christoffer får en præmie sæk på 100.000, gave fra Koloplast og sluttelig en buket blomster. Og en ekstra stor hånd, alle seks finalister. Og så kunne man forledes til at tro, at vi var færdige, men inden vi kommer så vidt, så giver vi lige mikrofonen videre til formanden for landsudvalget for kørestolstennis, Jan Brønner. Du har et par ord, du gerne vil sige. Tak for ordet.